P3 præsenterer stolt fænomenet De Sorte Spejdere. Med Anders Lund Madsen og Anders Breinholt. Det er nogle gange, der sidder man og griner af sig selv. Den pis blev op. Kan du så tørre det op? Det kan du tro en gammel stål på, det løgn. Nej, men det var derfor. Ja. Men at det... Jeg kom til at spise lidt kat i går. Og Har du nogensinde prøvet at købe en hapstok, og så tage pølsen ud og putte fingeren ind i stedet for? Det hænger ikke. Det hænger ikke. Det gør det sgu godt nok ikke. Man spiser bryst. Det er derfor kvinder har dem. Det er mælkedepoter. Man skulle ikke engang bestille bord. The day after tomorrow, and så fortsat det med klagerne. Hotel.